Er det bedre end os andre? Det har vi ikke snakket om, fordi næsten skal han gør det så godt, han kan, når han er der. Og det er vi bare kanon glade for, når det er godt. Men vi har nogle priser, vi skal dele ud, men skal vi bare lige vente på de sidste, der kommer ind? Vi mangler lige Arne og så Klaus. Det er ikke fordi, det betyder, at vi ikke er her. Nej, det er ikke, men vi kan gerne være her, når vi er her. Det kunne være, at være noget med dem at gøre også, jo ikke også. Vi startede i AB-rækken, og vi rykkede op i A-rækken, hvor det jo, vi gjorde det kanon godt. Vi gjorde det så godt, der var A-rækken.